For en seks fanger skal det være nerve. Du skal sætte noget på spil. Hvis du skriver hver dag, får du det at skrive ind i dit liv. I den her video, der er tematikken barndom. Der vil være skriveøvelser, der centrerer sig om barndomserindringer. Derudover så får du denne her gang lytteinspiration. Og jeg vil fortælle om min egen spritnye antologi, hvor i jeg har en tekst, der hedder Scener fra et barneliv. Men allerførst skal vi høre om Vagn Remmes nye roman, Her er jeg. Han tager afsæt i sin barndom. I december der tog jeg ligesom op på Hald Hovedgård for at arbejde med den, sådan det sidste, og kigge på den. Og der fik jeg ligesom arbejdet mig ned i bogen endnu en gang. Og lige pludselig så kunne jeg se, at det var ikke kun mig, det her, det går ud over. Der er faktisk også nogle børn derhjemme, som der på en eller anden måde også bliver vivlet ind i det her. Fordi det, som jeg fandt ud af, det er, at sådan en person som Jan, som tæsker en så meget, han følger ligesom med inde i ens krop. Han bor ligesom inde i ens krop på en eller anden måde. Ikke? Og der, hvor man ligesom, der hvor jeg ligesom, hvad kan man sige, når jeg mister mig selv i en eller anden presset situation, så er det faktisk nogle gange, det er ham, der kommer frem. Ikke? Altså, hvad kan man sige, hævnmotivet i mig er jo voldsomt stort, ikke selvfølgelig. Og man kan sige, når ens børn de bliver for meget, og det gør de jo, fordi de er jo bare børn, ikke? Altså, så kan det godt dreje sig over i et hævnmotiv, ikke? Og det giver jo ingen mening over for sit eget barn, vel? Og det opdagede jeg lige pludselig der, ikke? Så der kunne man ligesom tilføje et nyt lag, og det er sådan det, jeg synes, skriftsproget kan. Altså, man kan blive ved med at arbejde med det og fordybe bogen, om man så må sige, og den, der så læser den, kan sådan set bevæge sig på samme måde ned i bogen, ned i alle lagene og alle nuancerne. Så i forhold til Vagns tekst, der kan man sige, kender du selv til en hævnfølelse eller en anden følelse, som sidder i dig helt tilbage fra dengang, du var barn? Det er jo det, der sker for Vagn i den her. Han er stadigvæk ødelagt på en eller anden måde. Og sådan kan det jo være, at man både er motiveret, eller man på en eller anden måde er crashed lidt eller ødelagt lidt af noget i tidlig barndom eller senere barndom. Det er der, man etablerer rigtig mange følelser, og ofte så kan det være super inspirerende at søge tilbage, fordi meget grundlæggende helt psykologisk set. Her får du en skriveøvelse, der fokuserer på barndom. Du skal skrive en tekst, en halv A4 side, hvor du fokuserer på et tidspunkt, hvor der er en person, der har overtrådt en grænse, da du var barn. I denne her øvelse skal du fokusere på at skrive en tekst, hvor du som barn møder en person, som kommer til at spille ind på dit liv. Du vælger selv, om du tager afsæt i en virkelig hændelse eller det fri fantasi. Inspirationen i den her video, det er, at du skal lytte til litteraturpodcasten Skæve Kulisser. Jeg er medskaber af den podcast, og jeg vil sige, at det er virkelig nogle interessante forfattere, at du kan stifte bekendtskab med. De fortæller om deres skriveprocesser, som også kan være rigtig inspirerende for en som dig, der gerne vil skrive. Og derudover så reflekterer de over mange interessante ting i det hele taget. Min egen erfaring med at skrive tekster fra barndommen er faktisk rigtig positiv. Jeg har netop afsluttet en antologi, der hedder Ord og Øer, og deri indgår min tekst Scener fra et barneliv, hvor det handler om hovedpersonen Carmen, der har nogle forskellige oplevelser med legekammerater. Og jeg tænker, for alle, der gerne vil skrive, prøv at søge tilbage, fordi det er der, at du måske sanser allermest. Det er der, at
man lægger mærke til konkylier og detaljer. Og hvis man ligesom finder tilbage til den stemning, så kan du etablere virkelig mange universer. Nu er videoen slut, og jeg glæder mig til at se dig i den næste. Jeg håber, du fik en masse ud af det. Verden har brug for kunst, inderlighed, nærvær og kreativitet. God skrivelyst.